Velkommen til denne lille præsentation af sætmålet og hvordan vi bruger det. Sætmål bruger vi, når vi skal finde vores rørlængde L. Det vi gør, det er, at vi tager midt-målet og trækker de to sætmål fra. Derved får vi vores L-mål. Sætmålet er det mellemrum, der er fra gevindenden til midten af fittingsstykket. En måde at finde sætmål på, og nok den, der oftest bruges, er at måle vores fittings, og så trække gevindet fra. Det er sætmålet, vi så har tilbage. Ellers kan sætmålet aflæses i GF Fittings katalog, som kan findes på nettet. Kigger vi på en reduktion af Z1 den største dimension og Z2 den mindste dimension. Da vi kalder det en 1 tom 3 kvart af Z1 1 tommen og 3 kvarten af Z2. I T har vi tre sætmål. Vi har Z1, Z2 og Z3. Z1 er umiddelbart den største dimension. Det vil også kunne være Z2. Her er det en 3 kvart halv T med sætmålene 15, 18 og 15 mm. Lad os prøve at kigge på, hvordan vi bruger disse sætmål. Det første vi gør, er at dele vores samlede sæt i ZA og ZB. Jeg kalder det A og B for at adskille fra vinkelstykkerne, da det her er omhandlende for rørstykket, eller midtmålet. Så sætter jeg dimensioner på, sørger for, at jeg har styr på, hvornår der reduceres, og hvornår at det egentlig bare kører videre fremad. Så har vi ZA. Det skal være 0, da det jo er en gevindende. ZB, jamen det vil være den største dimension i reduktionsvinkelen, og det vil sige, at det egentlig er Z1 ved aflæsning af tabel. Rør 2 ZA vil så være Z2. Her er det en reduktionsvinkel 1 tom 3 kvart, og rør 1 ZB vil være 18 mm, og ZA på rør 2 vil være 21 mm. Og på den her måde kan vi fortsætte igennem hele opgaven, hvor Z1 bliver til ZB, da installationen bliver mindre og mindre i dimensioner. Vi vil her prøve at gennemgå en opgave. Vi har dimensionerne og længderne. Så vil vi starte med rør 1 ZA, som er 0, da det er en rørende. Den første vinkel er en reduktionsvinkel 1 tom 3 kvart med Z1 på 18 mm og Z2 på 15 mm. Da rør 1 er 1 tom, skal Z1 altså skrues på der, og Z1 vil være 18 mm. Det bliver til ZB på rør 1. ZA på rør 2 vil være Z2 i vinklen, altså 21 mm. Den næste vinkel vil ved aflæsning vise, at det er en 3 kvart, som har 18 mm i begge sætmål, så både ZB på rør 2 og ZA på rør 3 vil være 18 mm. Næste vinkel vi har en reduktion fra 3 kvart til halv med Z1 på 15 mm og Z2 på 18 mm.
Det vil sige, at sæt B på rør 3 er sæt 1 og er 15 mm, og sæt A på rør 4 vil være sæt 2 i vinklen og dermed 18 mm. Den sidste vinkel er en ren halvtomme og dermed 15 mm i begge sætmål. Endelig afslutter vi med en rørende og dermed med 0. Hvis vi ser ud under L for rørlængden, så kan vi se, at L er lig med M minus ZA minus ZB. Altså, vi kan finde Z ved at trække gevindlængden fra vores fittingsmål. Vi kan finde vores rørlængde ved at trække de to sætmål fra vores midtmål. God arbejde.